Til sidste video der så vi på den her slide, hvor vi kunne se, at hvis man startede med en sur opløsning af en syre og tilsat mere og mere af en base, f.eks. natriumhydroxid, jamen så ville pH stige i opløsningen, og man kunne nå op på et meget højt pH, en meget basisk opløsning. Men man kunne også, hvis man ramte præcis, jamen så kunne man have neutraliseret syren med basen og have en opløsning af saltvand i, med pH 7. Og vi så, at i det tilfælde, jamen, så ville stofmængden af saltsyren, man startede med, være lige med stofmængden af natriumhydroxid. Og når vi var nået det punkt, jamen, det kaldte vi ækvivalenspunktet. Hvis vi nu prøver at se her, hvis vi nu med udgangspunkt i det her forhold, at den stofmængde af saltsyre, vi starter med, vil være lige med stofmængden af den natriumhydroxid, vi har tilsat i ækvivalenspunktet, så ved vi fra tidligere, at stofmængden af saltsyre, den er givet ved koncentrationen af saltsyren gange med volumen af saltsyren. Og på den anden side, så ved vi, at stofmængden af natriumhydroxid er givet ved koncentrationen af natriumhydroxid, vi tilsætter, gange med volumen af natriumhydroxid, vi har tilsat. Så der har vi altså det her forhold. Hvis vi korter det lidt ned, så kan vi se, at vi ender med, at koncentrationen af saltsyren gange volumen af saltsyren, vi startede med, vil være lige med koncentrationen af natriumhydroxid gange volumen af natriumhydroxid i ækvivalenspunktet. Så hvis vi forestiller os en situation, hvor vi har en syre af ukendt styrke, altså ukendt koncentration, så vi ved ikke, hvor koncentreret vores saltsyre er. Men vi kan altid tage en bestemt volumen af det. Der har vi noget udstyr, vi hælder det bare op i et måleglas, og så er den klar. Og hvis vi nu tilsætter en opløsning af natriumhydroxid, hvor vi kender koncentrationen af natriumhydroxid, og vi ved, hvor meget vi tilsætter, indtil vi er nået ækvivalenspunktet, jamen så kan vi opstille en, så kan vi omskrive ligningen her, så den ser ud på følgende måde, at koncentrationen af vores saltsyre, jamen den er givet ved de andre forhold her. På det sidste slide, der så vi, at vi tilsatte nogle ret store mængder, og derfor så vil springene være ret voldsomme, pH-springene vil være ret voldsomme. Men hvis vi nu forestiller os, at vi på en eller anden måde kan tilsætte meget små mængder af base til vores sure opløsning, jamen så vil pH stige langsomt efterhånden, som vi tilsætter. Vi kan se hernede, der tilsætter vi små dråber, måske en milliliter ad gangen, og pH det stiger lige så langsomt, fordi den natriumhydroxid, vi tilsætter, vil neutralisere noget af syren, så pH vil stige langsomt. Og vi tilsætter mere og mere, og vi nærmer os efterhånden ækvivalenspunktet. Nu er der ikke ret meget syre tilbage i opløsningen, fordi det meste er blevet neutraliseret af basen. Og vi kan se, at pH stiger nu voldsomt. Og i det øjeblik, vi har tilsat ækvivalente mængder af vores base til syren, jamen så er vi nået ækvivalenspunktet, og pH vil være 7. I det øjeblik, vi så tilsætter bare en dråbe base mere, jamen så har vi en opløsning af natriumhydroxid og saltvand. Og der er pH så højt, og derfor så vil pH stige voldsomt lige efter ækvivalenspunktet. Og så efterhånden, som vi tilsætter mere og mere basen, jamen så stiger pH. Men stigningerne er ikke så voldsomme, fordi vi har allerede et højt pH i forvejen. Så ved at vide, hvornår pH, hvornår omslagspunktet, som man kalder det, hvornår det går fra at være en sur opløsning til en basisk opløsning, hvis man ved, hvor stort et volumen af base, man har tilsat i ækvivalenspunktet, jamen så har vi jo vores V, natriumhydroxid. Hvis vi ved, hvor meget saltsyre vi starter med, så har vi vores VHCl, og koncentrationen af natriumhydroxid, den vil vi også kende. Så spørgsmålet er så, hvordan man tilsætter så små mængder af natriumhydroxid ad gangen. Der kan man benytte sig af det her udstyr, den her opstilling. Så her for oven, der har vi en byrette, hvor vi har vores base i. Byretten den er inddelt med en tiendedel milliliters indstillinger, så man kan tilsætte en tiendedel milliliter ad gangen og kunne aflæse det. Den er så sat fast i en stativopstilling. Og så her i vores koniske kolbe, der har vi så vores syre, og vi har også tilsat en indikator.
der kan fortælle os, hvornår pH skifter fra lav til høj. Så ved at tilsætte base fra buretten indtil pH skifter, indtil vi kan se et omslag med indikatoren, jamen så kan vi jo så bestemme præcis, hvor mange milliliter natriumhydroxid vi har tilsat, og vi kendte i forvejen, hvor mange milliliter saltsyre vi havde placeret i buretten. Og koncentrationen af basen her i buretten, den kender man også, den kan man selv bestemme, når man laver den. Så lad os prøve at se på et regneeksempel. Så vi skal bestemme koncentrationen af saltsyre. Og der skal vi bruge vores formel her, som vi har gennemgået. Og volumen af saltsyre, der afmåler jeg 20,00 ml. Og så tilsætter jeg en blanding af natriumhydroxid, der er 0,1 mol per liter. Så jeg kender altså koncentrationen af natriumhydroxid. Og da jeg har nået ækvivalenspunktet og har set omslaget, så har jeg tilsat 16,50 ml natriumhydroxid. Så er det simpelthen bare at indsætte tallene i vores formel og regne, og så kan vi bestemme, at koncentrationen af vores saltsyre, den er så 0,0825 mol per liter.